så har U-Kirke fået sin visuelle identitet. Kom, lad os gå ind og besøge dem, der har skabt det for os. Glad Design er en anderledes grafisk tegnestue. Altså, vi er både udviklingshemmede og ikke udviklingshemmede, der arbejder sammen. Og så er det faktisk, så kombinerer vi det. Det er, det bliver så spændende. Vi laver opgaver, sådan helt almindelige traditionelle grafiske opgaver, og så laver vi store gavmalerier og illustrationer til tekstiler. Jeg hedder Emilie Kambon, og jeg er illustrator på Glad Design, og jeg har lavet design til U-Kirken. Er det det, der hænger her? Ja. Ja, det er det. Jeg tegner det i hånden, og så bruger forskellige materialer til tegn, enten hvis det er med tus eller kridt. Så jeg tænker på forskellige idéer. Ja. For eksempel, jeg tænker på det der med både med munddoms og det der med kirke. Og jeg tænkte på ordet peace. Det er for eksempel ord for fred. Ja. Og der tænkte jeg på, at jeg vil gerne lave sådan en tegning, der var noget med peace at gøre. Ja. Men den der tænkte jeg sådan lidt uhyggeligagtigt. Og med den der tænkte jeg sådan lidt modelagtigt. For der har været mange piger, der er helt vildt med modelstil og det der. Ja. Så der er simpelthen på en pige, der kunne sådan en meget smuk ung pige, sådan en model.